Det hele skete så pludseligt. Ingen af os så det komme. Det var helt forfærdeligt. Jeg glemmer det aldrig. Ej, det var totalt sygt, mand. Vi fik ikke et ben til jorden. Inden jeg fik set mig om, var skiblynet over alle bjerge. Jamen, som vi aftalte, så stormer jeg frem og flanker dem. Der var ingen plan. Det var totalt kaos. Folk falder bræk, mand. Og hvad sker der for skinkeliner? Du kan jo ikke flanke en tank med en sniper, mand. Da jeg ser, hvordan skiblynet bliver ødelagt af tanken, går det op for mig, at det her, det er altså alvorligt. Jamen, nu er det først også helt vildt lav, så jeg har overhovedet ikke noget. Jeg var helt færdig. Blod overalt. Gokke står og fægter med arme og ben, mand. Ingen ved, hvad han vil. Jeg bliver distraheret og ser overhovedet ikke den kamphelikopter, der kommer torden imod mig. Det er så det sidste, jeg ser før Blue Screen of Death, mand. Som leder af holdet står jeg helt roligt og prøver at vække de 2 andre over til mig. Men for Pelle er det for sent. Det er som om, han står helt lammet af frygt. Det var lige før. Nu var det hele op til mig og Monkey Lover 91. Men inden jeg kunne nå at sige noget, havde han gemt sig under en sprængfejl i lastbilen. Og skal jeg lige love for, at han gik op i lysene. Fangen! Flammerne! Mikrofingård! Det første skærm var sort, det går op for mig, at vi aldrig havde en reel chance. Havde vi dog bare haft det rigtige udstyr.